I dag skal jeg farve mit hår med Casting Queen Gloss. En plejende intensivtoning, der giver et naturligt, glansfuldt resultat og dækker det første grå, hvis du har noget. Den indeholder ingen ammoniak for en behagelig duft. Skønt, ikke? Du kan sagtens farve hår derhjemme. Bare sørg for, at du er velforberedt. Læs grundigt igennem instruktionen. Og husk at lave et advarselstest for allergi 48 timer, før du farver håret. Tryk en lille del af farvecreme ud på en vatpind og påfør den bag dit øre på en overflade på størrelse med en 1 krone. Luk tuben ordentligt. Hvis du ikke får nogen reaktion efter 48 timer, så er du klar til at farve håret. Hvis du har langt og tykt hår, ligesom mig, så brug 2 pakker for at dække hele håret. For det bedste resultat bør du vælge en nuance, der er tæt på din hårfarve. Jeg bruger farven 600. Du kan nemt se, hvordan farven matcher din egen hårfarve på bagsiden af pakken. Alt du har brug for, det er i pakken. Instruktion. Farvecreme. Fremkaldercreme. Efterbehandling. Og handsker. Vask ikke håret, inden du farver, for et bedre resultat. Farveblødder på tåret, det er ikke sjovt. Beskyt dem med en gammel t-shirt og et håndklæde. Og husk at tage dine smykker af. Fordi jeg ikke har farvet mit hår før, så følger jeg metoden af. Lad os komme i gang! Gør håret fugtigt, tør det herefter med et håndklæde og ret ud med en børste. Jeg har et super nemt tip, som beskytter dig mod farvepletter på huden. Bare påfør en smule balsam i panden, på ørerne og hårgrænsen i nakken. Nemt, ikke? Tag handskerne på og bland. Skru først låget af flasken og åbn tuben. Tag så tuben med farvecreme og tryk så hele tubens indhold ned i fremkalderflasken. Luk flasken og ryst grundigt. Skru straks toppen af fremkalderflasken for at undgå overtryk eller den sprøjter. Tid til at påføre. Start med rødderne. Del håret op ved hjælp af fremkalderflasken eller en kam. Påfør blandingen sektion for sektion ved hjælp af fremkalderflaskens spids.
Nu til længderne. Fordel farven helt ud i spidserne. Anvend hele farveblandingen. Det er ikke nødvendigt at smide det ud. Masser blandingen grundigt ind i hele håret for et jævnt slutresultat. Lad det virke og sæt timeren på 20 minutter. Dette produkt, det drøber jeg ikke. Så mens jeg venter, så kan jeg lave lige hvad jeg har lyst til. Tid til at skylle farven ud og komme lidt plejende efterbehandling i. Tag handskerne på igen for at beskytte hænderne, når du skyller. Tilsæt lidt lunken vand og massere håret. Masser håret, mens du skyller, indtil vandet er helt klart. Påfør efter behandlingen og lad det virke i håret i 2 minutter, inden du skyller ud. Nu til den bedste del. Du kan føntørre, børste og style det, ligesom du vil. Jeg farver derhjemme. Det er så praktisk, og det giver et flot resultat.